Ja, så er jeg tilbage igen. Jeg vil starte den her med at lære, hvordan I overlever i Minecraft. Og ja, så er det bare dejligt. Når man sådan lige har købt spillet til start, så er det dejligt at vide, hvordan man overlever. Og ja, men så kan man det første man gør, det er sådan at hugge den her træ. Og ja, lige falder lige to træ, så kan man lige sige det. Og jeg kan forstå, at jeg synes, jeg kan vejen i sådan her, når jeg bare står og fælder noget træ, og det tager så lang tid. Så jeg vil lige gøre det lidt lettere for. Hvis I nu trykker E, så kommer jeg ind på den her. Så kan I tage det her. Og så deroppe i den her the crafting box. Man kan tage nogle ting. Og hvis I så højreklikker, så kommer der kun én ud. Og så for en, så får man så 4 wooden planes, og nu skal vi bruge dem af. Så det gør, at vi sætter dem alle sammen her, så bliver det bare ved med at trykke venskab der. Og ja, så skal vi lige hente lidt. Så sætter vi nogle hele vejen rundt her. Sådan helt fyldt op. Så får vi den der hedder et crafting table. Sådan. Og hvis nu jeg sætter kun ud i siden her, sådan det er 2 lige over hinanden, så får jeg nogle sticks. Og det er sådan set det, jeg skal bruge. Så det næste vi gør, det er at højreklik på jorden med den der. Og så hvis vi højreklikker på den, så bliver den lidt stor. Og så har vi de her ting. Jeg har brug for nogle flere sticks. Og nu vil jeg lidt flere. Nu vil jeg vise en hurtig måde at lave alle de tools, man kan lave. Det er redskaber. Man kan lave wood redskaber. Det er også træredskaber. Sådan der laver man en wooden pickaxe. Og sådan her. Laver man en wooden axe. Og jeg elsker at stille den på en speciel, eller jeg kan godt lide at stille den på en speciel rækkefølge. Og det næste, det er faktisk sådan her en hoe, og så skal det sådan en le. Og den sidste, det er så svært. Og den gør man sådan der. Og hvis det gik lidt for hurtigt, så kan jeg lige spole lidt tilbage og se det, eller følge nogle af de næste kommer. Og ja. Så er der også lidt græs der her. Det kan vi godt tage nu her. Men jeg har ikke sat dem op. Vi kan ikke bruge dem så i morgen nu her. Ikke lige i øjeblikket. Det kommer vi nok til at bruge senere. Og så er det bare minus 3. Ja. Så vil jeg afslutte den her video. Vi ses i næste video. Og jeg håber lidt mere træ til næste video.